skal vi se, hvordan du kan slå sygdomme op på sundhed.dk. Vi starter med at gå ind på hjemmesiden www.sundhed.dk. Kigger på, hvad der bliver tilbudt på forsiden. Der er forskellige emneområder, men vi er interesseret i det, der hedder sygdom og medicin. Så det klikker vi på. Og kommer ind på en underside. Og her der er forskellige ting, man kan gøre, men der er for eksempel sygdomme fra A til Å. Den åbner vi. Så kommer der en alfabetisk liste. Og nogle gode råd om for eksempel at møde forberedt hos lægen. Det vil sige, at du skal selv have slået op, hvad du egentlig tror, du fejler. Og se, om du selv kan komme med nogle gode svar på det. Vi prøver at klikke ind på hjerte- og blodkar, som er en kæmpe store sygdomme. Og her kan I se, at der kommer en masse underlinks, som er inddelt i forskellige områder. Først får man noget at vide om, hvordan hjertet fungerer. Så kan man slå op på forskellige symptomer, man kan have. Og endelig er der listet en masse sygdomme, hvilke undersøgelser du kan komme til, og nogle illustrationer, der gør dig klogere både på det, som lægen fortæller dig, og som det, du selv tror, du fejler. Vi prøver at klikke ind på det, der hedder brystsmerter. Så får man en lang artikel, der starter med nogle faktaoplysninger. Lidt om, hvordan man definerer brystsmerter, hvor hyppig lidelsen er og symptomer, og hvad kigger lægen efter. Og til sidst nederst ligger der nogle forskellige billeder og nogle illustrationer, man kan klikke ind på. Rigtig meget god information. Der er også et søgefelt, hvis man har en bestemt ting, man gerne vil lede efter. Vi kan for eksempel søge på højt blodtryk. Vi kan se, at der kommer forslag til søgeting, man kan bruge. Og her kan vi klikke ind på en oversigt over, hvad hypertension er for noget. Igen et fakta-afsnit, en definition. Hvor hyppig er lidelsen? Hvad er det for noget? Hvordan er symptomerne? Hvad kigger lægen efter? Og så videre. Og en hel masse links, hvis du vil vide mere. Og noget, der hedder en animation, det vil sige, at der er en lille video, hvordan blodtrykket fungerer i din krop, for at illustrere problematikken på en lettere måde, så man kan bedre forstå det. Hvis du er interesseret i forskellige undersøgelser omkring dit hjerte, kan du klikke på undersøgelser og få en hel masse forslag til, hvad lægen kan finde på og udsætte dig for. Så kan du gå herind og forberede dig, for eksempel hvis du skal have taget EKG, kan du se, hvad det er for noget, og alle de andre undersøgelser, der ligger der. Det er en rigtig god håndbog med forskellige opslagsmuligheder og rigtig god information, inden du tager på sygehuset eller til din egen læge. Sundhed.dk er rigtig god.